Hej derude, jeg har noget, jeg rigtig gerne vil fortælle jer. Jeg ved godt, det lyder lidt mærkeligt, at jeg vil fortælle det her til YouTube, men det har jeg bare lyst til, så. Der er noget, jeg har gået og spekuleret over, om jeg skulle sige det, om jeg skulle prøve det, eller dit den der datten. Jeg har haft følelsen her i cirka 2 år, det er omkring i hvert fald. Det er først her ved sidste år, hvor jeg har tænkt endnu mere over det, og tænkt rigtig meget mere over det, end hvad jeg gjorde før, fordi jeg ville rigtig gerne ud med det, men jeg var bare så nervøs og så bange for folks reaktioner, fordi jeg har hørt noget om, at der er mange, der bliver sure på folk. Nogle, der siger, at nu vil vi være simpelthen venner med dig mere på grund af det og det og det. Og det vil jeg helst ikke være udsat for. Så ja. Og der er sikkert nogen, der ikke vil tro det, fordi jeg ikke har sagt noget om det. Men det har jeg ikke, fordi jeg har holdt det for mig selv. Jeg har holdt det fuldstændig for mig selv. Jeg har ikke sagt et ord om det til nogen som helst. Og heller ikke til min familie. Men det er først her for nogle dage siden, at jeg er sprunget ud som det, jeg nu vil sige, jeg er. Så det er jeg meget stolt over. Jeg er stolt over, at jeg selv har fået mod til at gøre det. Og fået mod til at sige det på Facebook til folk. Folks reaktioner overraskede mig rigtig meget. De tog det rigtig pænt og skrev respekt for dig og støtter dig og alt sådan noget der. Det overraskede mig, for jeg troede virkelig, de ville have noget imod det. Men ja, jeg blev lesbisk. Jeg er til piger. Jeg er ikke til drenge mere. Jeg har været til drenge. Jeg har været sammen med rigtig mange drenge. Og jeg har også været sammen med en dreng i over 2 år. Hvor vi jo så slog op med hinanden indimellem, eller hvor han gjorde. Og til sidst følte jeg altså bare ikke noget specielt over det mere. Så var jeg rigtig glad for, at han ville slå op med mig endelig. Så ja. Men jeg har heller aldrig været sammen med en pige, men jeg føler bare, at jeg bedre kan med piger. Og jeg føler bare noget helt specielt, når jeg er sammen med piger. Så ja, jeg er lesbisk. Og ja, det er jeg stolt over. Og så må folk sige, hvad de vil. Altså, det er op til dem, hvad de vil sige. Jeg lytter bare ikke til det, hvis det er nogle dårlige kommentarer. Så lukker jeg bare ørerne og lytter og siger, ja ja, okay. Der er nogen, der siger, at du mister venner på grund af det, og bare vent, du kommer sikkert tilbage til at være sammen med drenge igen. Nej, det gør jeg ikke. Jeg føler ikke noget for de drenge der. Det er derfor, jeg er blevet til piger. Jeg føler mere for piger. Og jeg har været forelsket i en pige før, faktisk. Og jeg ved også godt, dem der ser den her video, og de ved, at jeg har været sammen med ham personen, der jeg har været sammen med i 2 år. Der har jeg tit sagt, at jeg savner ham, jeg elsker ham og alt det der. Og jeg har billeder af ham hængende. Ja, jeg elskede ham på de tidspunkter. Men det var den gang. Altså, jeg kan bare ikke godt lide piger. Meget mere, end jeg kan lide drenge. Jeg er altså blevet til piger, og det må folk acceptere. Så sådan er det altså. Og hvis folk ikke kan acceptere det, jamen, så er det ikke det værd, altså. Men ja, det var altså bare lige det, jeg lige hurtigt ville sige. For nu vil jeg altså ikke holde det inde mere. Nu vil jeg gerne ud med det. Og folk kan skrive lige, hvad de vil. Om det er dårligt eller gode kommentarer. Jeg er ligeglad. Bare det er gode kommentarer, så er jeg glad. Men det var det. Vi ses i min næste video. Hej hej.